meget skidt. Hvordan skal jeg sidde her? Jeg venter på at få lidt mere peanut. I helvede. Giv mig ikke noget, så jeg trænger til peanut. Kan du ikke se, jeg har skidt? Helvede, der sker. Men til sugeplads. Come on, come on. Jeg siger, giv dig mig. Jeg kan ikke se. Sugeplads. Det er sugeplads, min mamma. Jeg er fysiker på en ord. Sugeplads. Kom op, min mamma. Jeg siger, giv dig mig. Jeg kan ikke se, hvor kan du se det hen? Hun fik min stue ned. Stue ned? Alle har stue ned. Hvad syger ned? Jeg med. Jeg tror, du var så rundelig, hvad det skal være med. Ja. Hun kan se, du skal have lille... Jeg skal have lille pik. Stiv en krampe på hende. Nå, en lille prik. Ja. En lille prik i... Ja. Ja, okay. Nå, men ja, okay, det kan jeg godt forstå, hvis vi skal ned. Ja, for vi har skidt. Så sidst du fik stivkrampevaccination, det var 89, der kan du komme til det. Ja, jeg fik lidt penge i 89. Det var godt. Men ja, så er det også på tiden, at du får det. Normalt så er det ellers noget, de giver til folk, der ikke fejler noget, så de vil skrubbe op. De siger til mig, hele morgen, gå hjem i din hus, det er bare fisse i hårlup, det er i helvede. Fisse i hårlup, det kan du selv se. Det er bare noget, man giver til folk, der ser. Jeg er ikke op på Danmark. Skål, fræk, skål, hvad jeg siger. Skål alle sammen. Vi trænger lige til noget. Hvad så med dit øje? Det får du aldrig kigget på. Ja, yeah, det siger jeg, fordi jeg har røvhul i min øje. Han siger, Jette Barn, måske jeg lige skal se din øje. Han siger, underskål, hvad der helvede der sker? Hvorfor bliver du sur over det? Han skal se med nøgen. Hvor er det? Jeg skal se dine øjne her, altså. Ej, behold nu endelig tøj på, da han vil sige. Og han siger til mig, Jette, hvor du har lille fejl på piger. Det ville have givet mening, hvis du havde smidt bukserne, men jeg tror, der har du mangler en stavelse. I den der sprog. Nej, det er du mangler. Nej, det er den sprog. Du mangler en stavelse, der får pupikken. Jeg ved ikke, hvad der er mest irriterende for at vide, altså. Det er, når du har skidt på hele dagen. Ja, det er det. Ja, det var, jeg ved, den oplevelse, den sidder i din krop. Og ikke mærke bare, at du skal tale om det, så kommer det op i dig igen, det der raseri. Er der noget, ja, det betyder, at jeg ikke kan lide, så er det ventetid. Så derfor, så var du igen i blækhuset og fik skrevet en lille sang. Jeg har fået skrevet. En lille sang om at vente på en skadestue. Hvor er lige det? Ja, hvad fanden, du par timer, ikke også? Jeg siger 10 til at høre, men jeg skal have 10 sekunder. Der er et lille omkvæd den her sang, og det må I gerne hjælpe mig med at synge. Og det betyder egentlig, hvad fanden sker der, eller som hjælper plejer at sige. Hvad er der helvede, der sker? Det er hvis det ikke stemmer ligegyldigt, så er det ligegyldigt, så så vi så drikker vi bare lidt mere. Helvede banker for at komme på land. Kom på skadestuen og venter på hele dagen. Hælde fisse ordentligt tur, men vandet med sæb. Og nu er jeg bare for måske, der har pakket dit hæv. Hvad siger til surprise? Nu du går forbi, jeg siger, jeg er her ikke for slå, men fordi jeg er skidt, jeg er træt af din fisse. Det er alt for galt, du skal have pille mig, det står i din sure mand. Jeg siger, underskål, er du tår, du skal med dansk røg. Jeg er skidt på hele dagen, jeg vil have fik af jer røg. Jeg vandt dig helvede, der sker. Jeg vandt dig helvede, der sker.
sagde dig noget. Du lader dig pisse på mig, og du kan tro det er løg. Så ind af helvede der sker. Nøjes med, Jellemann. Så synes jeg, det er mærkeligt, når jeg tager af, at du så bare bliver med. Jamen, det er fordi, jeg kiggede i fjernsyn i går. Du har set fjernsyn i går? Okay, jeg sidder og kigger i fjernsyn i går. Hvad ser du der? Pengemagasin. Åh, oh, det er efter midnat, så sender de de her fine, fine, dyre film. Jeg er forkælling, jeg kender ikke til Løg. Løg? Lorry? Du... Nå nej, jeg tænker på de dyre film efter midnat. Nej, for helvede. Vi har frilandsgris i Danmark. Ja, vi har frilandsgris. Det er fordi Danmark er jo et landbrugssamfund, og vi eksporterer utrolig mange griser. Og frilandsgris er ligesom det. Nej, nej, hold kæft. Vi har frilandsgris i Danmark. I ja. Knæppe med pigger. Pusse går op og ned på Danmark. Vi mangler en tissemand til at bruge pigger i Danmark. Det er rigtigt, det kniber med penge i Danmark. Jeg har set pengemagasin. Du har set pengemagasin. Pengemagasin er fordi vi har frilandsgris, så vi kniber med penge i Danmark. Åh oh, ja, du siger, og det hedder, vi mangler et incitament til at bruge penge i Danmark. Vi mangler et incitament til at bruge penge. Men det skyldes jo, at vi stadigvæk har finanskrisen, Jelmar. Ja, bare og jeg også har fået spærm i den kund på alt. Ja, men det ved jeg godt, og hun lyder som en fantastisk pige. Tillykke. Oscar! Ja? Vi knæder med penge med det ord. Ja, tillykke. Jeg har fået spærm i den kund. Jeg sidder og venter på at få sat min røvspræk. Så kan det godt blive en lang dag. Oscar, ikke tillykke til lige robot. Hvorfor ikke? Fordi jeg har fået spærret i den kund igen! Du har fået spærret i den kund? Ja, for helvede! Ja. Så finanskrisen krasser også hos Jette mig i Kolding. Hvor hele dag, jeg ringer til bank, de siger, ja tak for din opkast, hej hej! Serviceniveauet i bankerne er det andet, det kan vi komme med. Ja, velkommen til Danmark, Jette mig, det knæpper på pillen, det er dejligt! Ja. For helvede! Ja, hvad så? Men de har skrevet, de har skrevet selv! Yes, jeg har skrevet et brev til dig. De har bare, skrevet selv til mig. De har skrevet, jeg er bare den anden, der aktiverer den kund. Du bare skal teste en fisse for pikkode. Ja. Teste en fisse for pikkode. Jeg teste en fisse for pikkode. Nu er jeg siddet og ulægget kund og venter på at få selv min røvspræk. Det virker ikke. Jeg sidder og venter på at få pikkode min røvspræk, og jeg har aldrig haft problem med min pikkode i handen. Det er alt beskedenhed, Jelmar. Men hvad der helvede, der sker? Hvor er det stort? Hvor er det stort? Hvor er det stort? Du
har jo fået et nyt kort, ikke? Ja! Ja. Og så kan du også have en ny kode, så kan du have den gamle pindkode ikke længere. Og det er rigtigt, så sender de et nyt brev til dig med en ny pindkode på grund af sikkerheden. Jeg har kun ikke kun! Du har ødelagt dit kort, eller ikke? Ja. Ikke gør det, Jinnemar! Ikke gør det, Jinnemar! Nej! Nej! Så tror jeg, at din nye pindkode kommer i løbet af på dagen, ikke? Indtil næste du lånte 50 af mig, og så skal vi bare ud og vælge den her festival. Hold for 50 kroner, min damer. Ja, yeah, for helvede! Så skal vi have Happy Milf med dejlig mange finder, og jeg skal have sult og røv i helvede! Det er super, Emma. Hej, hvordan? Kan I nu have en fantastisk festival? Tak for jer. Vi er på en gæst, og der er stadig masser af musik. Lige om et øjeblik, så kommer vores allesammens DJ, Jørgen Nyhjus. Og giver lidt op igen til Fisse-Jørgen i dit hus! Ej, Fisse-Jørgen, det er lidt lige bedre, vi passer til ham. Fisse-Jørgen, jeg skal have med. Tak for jer.